Det er jo fordi, at jeg gerne vil lave den her serie, hvor jeg er herinde på den her server. Og den serie kommer til at være rigtig god. Mit mål er jo selvfølgelig, at vi kommer til at skaffe en hel masse views, jeg kan ikke udtale det ordentligt, men i hvert fald nogle subs. Så det er, at fordi når det er, man subber, eller hvad det hedder, giver subs til mig, eller hvad det hedder, så er det, man viser, at man gerne vil se det her. Og det betyder, at jeg gerne vil lave meget mere, fordi jeg elsker at lave godt content til folk, der elsker at se min content. Og det vil betyde rigtig meget for mig. For helvede. Ja, men så kan vi lige tale. Ej, det var da mere uheldigt at lande der. Ja. Så kan vi lige tale videre. Content. Det er fordi, jeg elsker at lave det her. Man kan jo bare sætte sig ved sin computer og bare lige optage og snakke med jer imens. Mens der er ingen af jer, der kender min identitet. Der er ingen, der ved, hvem der sidder bag skærmen her. Jeg kan i hvert fald love, det er en person, der elsker at lave det her for jer. Men hvornår tror jeg, mine kollegaer kommer? Fordi det her kan godt nok blive lidt kedeligt, for jeg elsker at se i nogle sekunder, eller mange, et minut i hvert fald. Men heads up, jeg fik da ramt på en, mand. Og så har vi vores kollega derovre. Godt, kollega. Nå, så stikker jeg af. Ja, du kan altså godt få ramt på ham. Hende der dernede. Jeg fik altså ramt på en. Der er noget, der siger mig, at jeg skulle have kaldt assistance. Der sker jo ikke en fløjtende skid. Det passer også lige, når det er, jeg er kommet op på benene igen, så skal jeg lige ned og hente nogle flere patroner, så jeg kan komme ned og skyde de der babianer. Sig mig, hvad fanden laver min kollega? De er jo bare stukket af. De efterlader mig i stikken. Ja, det var da godt nok dejligt. Ved du hvad? Jeg tænker, vi gør det lidt lettere for dig. Så tænker jeg bare, jeg spawner. Det var da ubehøvlet. Hvad fanden skyder? Mange tak. De stikker bare af, jeg gider ikke mere. Jeg gider snart ikke mere. De stikker jo bare af et lille år. Ja, sådan. Så er min stemme hurtigt tilbage. Jeg kommer jo så hurtigt jeg kan, kollegaer. Jeg skal jo bare lige hen. Jeg sidder godt ikke. Vi skal jo lige. Nå ja, vi skal jo lige på radioen igen. Den er jo off efter at det. Der er overhovedet ikke. Sig mig, hvad fanden har vi en radio til? Hvis det er, at man fucking ikke bruger den. Eller undskyld mit sprog. Hvis man fandme ikke bruger den, så forstår jeg ikke, hvorfor vi har en radio. Det forstår jeg altså ikke. Lidt at bare lade være med at have en radio, selvom man kan kalde assistance. Nå. Lad os hjælpe kollegaen. Mindre end han har fået hjælp. Nu kommer jeg til undsætning, kollega. Vitus er på vej.
Det er bare for sidst. Goddag. Ja tak. Det var også kollegaer. Og det er faktisk meget sejt nok, at vi bare lige får hele assistanceteamet hernede. Husk at fortælle, hvis det har været en dejlig dag. Hvis I har haft en dejlig dag, eller bare en dejlig uge. Det vil jo gøre mig glad, hvis I har haft det. For jeg er jo glad på jeres vegne, hvis I altid har det godt. Kan vi også lige tale om, at hvor hurtigt vi lige fra 20 til er det 29? Ja, jeg har i hvert fald fået 12 subs her på det scene. Det er meget dejligt. Mine gode venner. Ja, det er så noget alligevel der. Men bum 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 bum. Bum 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 bum. Jeg tænker, vi kan lave en aftale. Hvis vi rammer 1000 abonnenter inden året er omme, så tænker jeg, at jeg laver noget specielt til jer. Måske kan det være, måske viser jeg mit ansigt til jer. Hvis vi rammer 1000 abonnenter, så kan det være, at jeg viser mit ansigt. Jeg lover i hvert fald at gøre noget vildt. Enten er det fordi, der ikke er nogen kriminelle i byen, eller hvad. Det er godt nok kedeligt. Der er ikke en skid kriminelle. Bro. Jeg kan ikke udstå folk, der hedder noget med bro. Han skal nedlægges. Selvfølgelig kun inde i spillet, men skal ikke gøre vold mod andre i virkeligheden. Det er ulovligt. Det er hamrende ulovligt. Det er hamrende ulovligt. Det er kraftedeme også ulovligt derinde at køre ind i politiet. Hvad fanden bilder han sig ind? Ej, vil du stoppe? Nå, lad os finde ham der, bro. Hvorfor fanden kommer det op på min skærm? Hvad fanden lever det? Nå. Goddag. Vel, er det ham der? Ah. Note, det farligste sted i byen, det er faktisk våbenbutikken, fordi der er våben, folk kan købe. Selvom bankerne også er absurd farlige at være i, når der er et røveri. Han
internet. Er du okay? Helt ærligt, mand. Ligger du dig ud med en pistol, altså? Jeg skal se, hvad jeg kan gøre for at få en ambulance med, tror jeg. Ambulance. Kan jeg hoppe på ambulanceradioen? Pis! Hamrende irriterende. Au, for filan. Hvorfor kører du bare ind i folk, altså? Nå, men. Jamen, jeg kan ikke gøre mere. Det kan jeg ikke. Jeg skal tjekke op på tingene nu. Jeg skal vide, hvad fanden det er. Der sker ikke en fløjtende skid i den her by. Jeg tror, der er en eftersættelse. Hey! Okay. Og kæft, det laggede. Men det trækker pistolen. Der sker noget lusket. Ej, den er irriterende. Det kan godt være, at jeg synes, den er nuttet og syd. Ej, jeg synes, den er klam. Alt for nuttet til mig. Hey, er det ikke ham der lige skudt en? Jeg skal lige se noget om. Stop så. Du har nogle røde lys her og sådan noget der. Hey! Samson on. Dumme svin. Han stansede ikke. Det er ikke fair. Man skal altså stanse, når politiet siger det. Og jeg var jo politi. Sig mig, politiet. Jeg stemmer for, at vi kører op imod storbyen. Hvad sker der her? Stop. Ej, nu kører jeg dårligt, fordi han kørte ind i mig. Jeg har da aldrig oplevet en dag, hvor det laggede så meget. Ej, nu stopper det med at køre ind i mig. Nå, men jeg tænker, det var det. Det var det for i dag. Det sker ikke særlig meget, så jeg tænker, det var det for den her dags video. Som jeg skal sige, husk at like og subscribe.